Billedbladet, Danmarks royale ugeblad. Anthony og Jasmine, hvordan har I det med engelsk pop? It's so nice. It's very good. Yes. We love English pop. Har I selv valgt nummeret til fredag? Ja, i samarbejde med Thomas. Ja, samarbejde med Thomas. Vi fandt endnu et godt nummer. Lucy, hvad er dit forhold til britiske rytmer? Britiske rytmer, jo, men det er jo et voldsomt bredt tema. Altså, der har du virkelig alle genrer. Men for mig, så er Brit det punk. Så, og i rebellens tegn. Så London Calling, det er et af dine favoritnumre? Ja, det er det helt sikkert. Jeg tror, den første LP, jeg fik, det var af London Calling, albumet til The Clash. Så det er jeg rigtig glad for. Og nummeret med Hurts Wonderful Life, passer det så lige til dig? Ja, det passer rigtig godt til mig, fordi det er, altså, der bliver fortalt en historie om 2 andre personer, så jeg skal ikke forholde mig til, hvordan jeg selv har det med det. Er det sådan, I kommer til at se ud i morgen? Ja, der er sgu ikke meget galt der, hva'? Nej, det er bare sådan uden baby, tror jeg. Uden baby? Ja, det tror jeg. Ja. Der er ikke nogen baby på scenen. Ikke i morgen. Men næren har vi noget, ikke? Jo. Ja. Hvordan er I kommet i tanke om det nummer? Jamen, det var faktisk Thomas, der foreslog det. Og spillede det for os en gang, og så blev vi enige om, det der, Ej, det er fedt. det bliver fedt. Hvor fanden var det fedt? Det bliver simpelthen så sjovt, det kan jeg ikke andet end blive Og det morsomt. holder jo også stilen, ikke? Jo. Så Altså, du skal bare have vidst. jeg vil jo ikke afsløre for meget, men vi glæder os. Pernille, hvad er dit forhold til britisk pop? Jeg troede, at det var bedre, måske, end det umiddelbart var. Jeg startede faktisk ud med det her bud, med en Sade-sang, Smooth Operator. Og så er det sådan lidt, ja, den lyder du godt på, men det er det ikke for ikonisk? Og så har vi bare let igennem alt muligt engelsk musik. Og det viser sig, at der er åbenbart ikke rigtig meget engelsk musik, som er godt til P. Så vi endte ved udgangspunktet, og det er jeg så glad for. Men du er jo også oppe at bide skære med en af de største, ikke? Ja. Shit. Nu gør du mig nervøs, når du siger det på den måde. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.